sol. Dejlig er en søndag i advent. Pink og mink er god og søde på og nye udsigt. Det er dejligt. Væk fra juleræser og herud til det grønne. Dejligt. Det er så godt. Det er spændende. Nu har jeg sat mikrofon her ind under. Det er spændende, hvordan den lyder. Så. Hesterhude på anden søndag i advent. Dejligt. Hesterhude er Nakskovs dejligste område om sommeren. Herude om vinteren, en søndag i december, er det gråt og dise og rigtig decemberagtigt. Men om sommeren lever de masser af mester, sandstrand, badebro, Nakskovpigen, alt sammen herude på Hesterhude. Det er så smukt om sommeren. Gå ind og se sommerudgaven af Hesterhude, der ligger på min kanal. Men det her bliver decemberens udgave af Hesterhude. Så vel mødt til Hesterhude i Nakskov. Byens badebro, den er så dejlig, især om sommeren, og det lever livet herude om sommeren på Hesterhus badebro. Dejlig. Men om vinteren, det er kun os vinterspager og vinterturister, der tager en tur til Hesterhus. Men om sommeren, så er det hele byen, der kommer herude. Men om vinteren, så er det kun vinterturister. Og alle os, der vil langt væk fra julen, gør mod. Vi hopper herude til Hesterhude og gør livet behageligt for os andre. Fordi alle os, der ikke juler, vi kan få en ro herude på Hesterhude. Så dejlig sandstrand, også om vinteren. Men om sommeren er det endnu bedre. Det skal I opleve. Så det var anden søndag i advent fra Hesterhude. Fra lille vej til alle jer derude. Det her anden søndag i advent. Jeg er på Hesterhude. Sommerens hotteste plads i hele Nakskov. Men om vinteren er det også vinter. Gåtur-agtig og vintervejrende, der benytter os af Hesterhude. Men det gør Hesterhude ikke mere interessant. Det er altid interessant at komme herud i alle års fire årtier. Og det har jeg glædet mig til hver eneste år, sommer eller vinter. Det er det bedste plads i hele Nakskov. Så næste gang I besøger Nakskov, husk at besøge Hesterhude. Det er i besøg hver vinter som sommer. Så husk det.